trafikken er i Kampala? Ja. Vi kan... Vi skal prøve at komme over gaden. Og folk er ret uenige i, hvilken vej buddha-buddhaerne skal køre. Om de skal følge færdselsretningen ligesom de andre, eller hvordan. Lige nu er det faktisk ikke så slemt. Sådan her ser det ud. Masser af storke oppe i træerne. Simpelthen bare skideflot. Det er godt stemning og lidt forvirrende. Så er vi lige ude foran en lastbil. Ja. Ya tu boleh fara ni wano. Bagambe kunywa kasiti. Mubibili bye bamwe bali bagande.